elevator, som I kan se, der bare hakker afsted. Vi er ikke helt trygge ved det her. Vi har haft brugstilladelse fra Arbejdstilsynet. Sidst besigtigede 16.12.97 og er gyldig frem til den 16.18.2000. Efter sigende skulle lasten være højere end Aalborg-tårnet, som er 55 meter. Vi kommer altså op i 54 meters højde. Og det I kan se derude i horisonten med flaget på toppen, det er Aalborg-tårnet. Halløj! Det er sådan spænder, eller hvad? Vi har lige taget et lille kamera med. Holland, nu tur igen. Ja, jeg er ikke meget, for jeg begynder at få sved under armen. Er du god eller hvad det? Ja, jeg vil godt vide, at jeg har været kommet længere. Jeg tror, jeg det var. Nej, det er fedt. Jeg var med, eller ikke? Ja, der er... Jeg aktiverer dig. 64 meter. Udsigt ud over hele Aalborg. Nej, godt. Der blæser lidt heroppe på toppen. Det kan være, at jeg er svært ved at høre, hvad det er, jeg siger. To bønder der.